På 3 erhvervsakademier, CBH Business, Erhvervsakademi MidtVest og Erhvervsakademi Aarhus, er vi i gang med at udforske, hvordan vi kan blive bedre til at udøve klasserumsledelse i en tid, hvor teknologierne nærmest falder over hinanden i vores klasserum. Projektet hedder Klasserumsledelse med nye teknologier, og vi skal faktisk udvikle et nyt vidensgrundlag tilpasset erhvervsakademierne, der skal munde ud i et kursus til hele sektorens undervisere. Men hvordan skal vi egentlig forstå klasserumsledelse med nye teknologier? Man kan forstå det som noget problematisk, som at teknologierne skaber en form for båndsalat, der bare gør kompleksiteten endnu værre og forvirrer de studerende endnu mere, end de var i forvejen. Man kan også forstå det som en mulighed i form af, at teknologierne giver os nye muligheder for at differentiere undervisningen eller flytte nogle processer ud i nogle asynkrone læringsrum og sidespor. Så vi har brug for hjælp fra vores gode kolleger på de 3 erhvervsakademier til at zoome ind på det, som de finder sværest og mest berettiget til at lave noget udviklingsarbejde på. Og derfor vil vi i den kommende tid sende et survey ud til vores underviserkolleger. Og det vi glæder os til at få svar på, det er blandt andet hvilke typer teknologier det er, der gør det svært at klasserumslede. Er problematikker knyttet til læringsplatforme, til online-platforme? Er det digitale læringsværktøjer, læringsteknologier, eller er det professionernes digitaliserede arbejdsgange og de teknologier, der hører med der, som det skal handle om? Eller er det distraktion fra alle mulige devices? Det glæder vi os til at blive klogere på. Så er du en af vores gode underviserkolleger, som arbejder på fuldtids eller underviser på fuldtidsuddannelserne, så hold øje med din indbakke og intranettet i den kommende tid.